I kan vælge mellem 5 solister og en enkelt. Can't you see what's going on deep inside your heart? You're always searching for the real pain, living like it's far away. Leave all the madness of yesterday. You're holding the key when you believe it. Shine me free, shine a light on me. You are the magic, you're right where I wanna be. Oh yeah, you keep the spirit alive till on and on. Dejlig version, synes jeg. Fantastic voice. Clark Anderson, fantastic voice. Jeg synes, I skulle give mig en hånd til. Ja, tak for hjælpen. Ja. Morten og Uffe, I mødte hinanden i Tivoli Garden. Det er rigtigt. Og så har I udgivet 5 klassiske album. Ja. Men så pludselig så begyndte I at hamre igennem. Så gik vi amok. Så gik I amok. Men det gjorde faktisk også på det klassiske album. Men på en anden måde, kunne man. Men det var måske alligevel godt på en sige. lidt anden måde. Hvad fik jeg til at skifte spor? Ja, det var sådan det ene med det andet. Det var en spændende tid. Det var 10 år. Og så pludselig så havde vi ligesom nået toppen af det bjerg. Og så valgte vi at bestige et nyt bjerg. Og det må man sige, i den grad har besteget. Nu i verdensstjerner, rejser rundt og optræder. Ja. Og alligevel må jeg have lov at sige, simpelthen så glade og søde og overskudsagtige. Okay, tak. Hvad giver det her oplevelse, det liv, I lever nu? Jamen, det giver mange spændende oplevelser. Altså, vi oplever jo det meste af verden faktisk. Møder en masse mennesker og ser en masse forskellige kulturer osv. Og det er enormt berigende på alle måder. Men når jeg nævnte det der før med glæde og overskudsagtigt, så er det også fordi, at det der med at rejse rundt og optræde og være på hele tiden, også godt kan give sådan stress og det er hårdt og ensomt. Og Jo, men altså, vi kan jo også, vi elsker at optræde, vi elsker at spille, og det er sådan set en stor del af vores liv. Og så er det jo fedt at fyre den af foran glade mennesker. Samarbejdet med Clark Anderson, som mange mennesker sikkert sidder hjemme nu og tænker, hold da op, han sang der for fedt. Hvordan er det kommet i stand? Jamen, Clark han lavede et sangskrivningssamarbejde med en producerteam i Danmark, der hed DK. Og så vores A&R på Universal, Michael Guldhammer, han havde fået nappet den her CD. Og så hørte vi på det, og så synes vi, at hans stemme, den kunne altså virkelig matche vores trommer, fordi han er helt fantastisk i sit omfang og sådan forskellige former for stilsans. Og så lavede vi faktisk pladen og numrene sammen med ham, uden overhovedet at møde ham. Han var i Los Angeles, vi var i København. Okay. Og så blev pladen færdig, og så hentede vi ham i lufthavnen og håbede på det bedste. Og vi har haft det rigtig skægt lige siden. He's talking about you and he's saying very, very nice words. Jeg synes, vi skal sige tusind tak til Christoffer Duo og Clark Anderson. Hvis I har valgt at stemme i aften, så har I måske også valgt at være med i vores konkurrence.